What is the #1 thing you're looking forward to this week? Going on a zip line. Swimming, having fun. I'm looking forward to getting closer to God like last summer. I'm really looking forward for everything. Sommerferierne på Rysensten er alt for længe blevet spildt på druk, hor og flyt med antikrist. Vi kan godt se, at kirker kan virke kedelige, men på ferielejr forkynder vi det kristne budskab på en sjov og lærerig måde. Det kristne budskab går ud på ikke at få børn uden for ægteskabet, som på Kanal 4. Det kristne budskab går ud på ikke at stjæle, som man gør i Harlem. Det kristne budskab går ud på ikke at være en fucking røv, eller gå med leggings, hvis du er en mand. Du hørte mig, Robin Hood! Det kristne budskab er masser af sprut og damer, så kom og boost den i Jesu Kristi blod og få munchies med lægemet og drik noget fucking monster.